Okay, velkommen tilbage. Jeg vil lige vise dig kort, hvordan du installerer en font. For eksempel til et graffiti tag eller til Photoshop. Right. Du skal bruge en hjemmeside, der hedder Dafont. Det er meget nemt. Jeg lægger et link til den i description, fordi de har helt ekstremt mange fonts, og de er gratis download. Jeg har fundet en font herover. Det er ret enkelt. Du trykker bare på fonten, for eksempel den her. Og så trykker du på download herover. Ja. Så har du din fil hernede. Og som I kan se, så har vi den lige her. Når du så skal installere dem, skal du under filer, lokaldisk, så skal du ind på Windows. Så er der en herinde, der hedder fonts. Og så trækker du den mere eller mindre bare derind. Ret enkelt. Og så installerer den dem selv. Godt. Når der er styr på det, så kan du bare lukke de her filer. For dem får vi ikke brug for. Og her lader vi lige åbne Photoshop. Bare sådan. For at få et eller andet. Ja. Lad mig skal vi se om den virker. Det er altid en vigtig del af det. Og så hedder den A-Drip. Og så er den på det ikke ret svært at finde. Hvis jeg kan finde den A-Dripping marker der. Som I kan se, den virker. Ganske godt faktisk. Den ser rimelig fed ud. Ja, det var mere eller mindre det. Tak fordi I så den, og jeg håber I vil subscribe og like og eventuelt kommentere, hvis der er noget jeg gør forkert, eller kan gøre bedre. Eller hvis jeg bare har gjort det rigtig godt. Vi ses.